Jeg har i samarbejde med Fodboldhytten arrangeret en tur til Jylland, og det skal vi gøre i 24 timer, så det er sådan en 24 timers tur til Jylland. Det bliver fucking lækkert. Er vi klar på det, Jonas? Vi er så klar. Ja, det er jeg fandme glad for at høre. Okay, vi starter med at se 2 fodboldkampe. Den første fodboldkamp, det er Silkeborg mod FCK, og så den anden er Viborg mod AGF. I har styr på det. Det er jo, I har styr på det. Det er Fodboldhytten jo. Ja, og jeg tager egentlig bare med som tilskuer. Ja. Altså, jeg skal bare have det gode mad og alt det der. Og altså, lige nu situationen, det sejler lidt. Altså, vi mangler stadig 2 drenge, og de er et kvarter forsinket. Der kommer han fandme. Til tiden. Til tiden? Nej, det gør han ikke. Der har vi ham. Er vi live? Nej, ikke live. Hvad synes du, er vi klar? Er vi klar? Bro, vi er så fucking klar, altså. Der er alkohol i blodet, vi er ude at køre, det kører bare derudad. Kan du ikke sætte den? Kan du ikke sætte den på? Jeg bliver bange. Okay. Flaske? Det er vi da. Er det, hvad er det? Det er YouTube. Nu? Hvad så, bro? Har vi det, eller hvad? Ja, det har vi da. Ja, som vi kan se, så er status, jeg er blevet rykket til midten. Blevet degraderet. Ja, degraderet. Chefen skal jo sidde foran. Ja, chefen sidder foran, så det er fint. Og så tager vi... Han er altid foran. Ja, Bo er altid foran. det var lige det. Og så tager vi til resteplads, og så flækker vi nogle morgenmad. Altså, jeg var ude i går. Det var Alexander også. Hvad Alexander? Nej, ja. Jeg kan godt sige, at jeg var lidt ude i går, men altså, jeg skulle tidligt hjem, så jeg drak ikke, så jeg var klar til at køre gutterne til Jylland. Hvad med dig, Anders? Ja, jeg kom sgu også hjem klokken 4, så det er godt, man kan få sovet ud før sådan en lang tur her. Det er crazy, jeg kom klokken 4. Jeg kom altså hjem klokken 5, og så stod jeg op klokken 9. Og da jeg nåede over til Sydhavn, så skulle jeg vente i en halv time. Hvis jeg havde set en video af mig selv. Hårdt liv. Ja, hårdt liv. Som I nok kunne se her, der gik det altså smooth. Men lige da vi kørte over broen, så brændte motoren altså fucking sammen. Altså, nå, men følg med og se hvad der sker. Okay, jeg ved ikke lige hvor vi er endt her, men altså, der er altså sket problemer. Og gutter, jeg fandt ud af hvor mange kilometer bilen har kørt. 400.000. Det er altså en virkelig fed, stærk bil. Det er det Tyskland kan, ikke? Den kan fortsætte med at køre. Tyske biler og japanske biler, de kan køre snilt med 1 million, lige med udskiftninger selvfølgelig. Ja, så kan I bare lige se, at bilen den ryger. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Altså, vi ved ikke, hvad vi gør. Men altså, kampen, vi bliver nok forsinket. Tror det... Med hvad? 2 timer eller sådan noget? Tror du ikke, vi bliver forsinket? Det ser ikke lyst ud, det gør det ikke. Vi skal have den fikse snart. Det ser ikke lyst ud. Det har været sådan en okay start. Lad os bare sige det sådan. Men følg med. Husk at se videre i videoen her. Jeg kommer til at optage mere. Hvad sker der? Nå, okay, der er lidt stram stemning. Men ja, vi ses på den anden side. Så ny status. Vi har fået bil. Og lad os bare sige det sådan. Viborg, jeg bliver ikke i dag. Bilen kan ikke starte, selvom vi får batteri på. Som I kan se her. Ej, hvad sker der lige, gutter? Altså, nej. Hvad er fodboldkampen? Vi har lige spildt 250 kroner per person på en fodboldkamp, som vi ikke kommer til at se. Måske ender videoen her. Ja, videoen den slutter sgu ikke. Så se videre boys. Vi er lige blevet hentet i vores taxa her. Gratis, fordi hans forsikring dækker den. Det var dejligt. Men altså, vi tager videre til Silkeborg nu. Så har vi altså været på en kinesisk restaurant. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Lad os lige se, hvad det hedder. The King Buffet. Men det er altså en restaurant her i Silkeborg. Og altså, jeg havde det virkelig stramt lige før. Altså, vi sad i sådan, hvad? 2-3 timers taxatur. Er vi enige, Victor? Det er vi sgu. Det er vi. Kameramanden, han er enig. Jeg havde det af helvedes til. Men nu har vi altså fået buffet. Og lidt at drikke, fordi vi har ikke fået noget vand. Og bilen den brændte sammen. Vi tog alligevel afsted, og så er vi tilbage
i København klokken 6 om morgenen. Ej, hvad fuck sker der lige, altså? Det hele ender godt. Det hele ender godt. Det hele ender godt. Tror du det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det ender lort. Jeg tror, vi fryser. Hvem vinder? Hvem tror du, vi vinder? Jeg tror, vi vinder, fordi vi får lov til at opleve atmosfæren og stemningen. Silkeborg eller FCK, mener jeg. Silkeborg. Silkeborg? Ja, fuck FCK. Er du... Ja, jeg tror Nå, på dem. okay. Nå, jeg tror nok, det er FCK, der vinder. Men lad os gå ud og finde ud af det. Lad os lige se her. Altså, folk bor sindssygt heroppe. Okay, som I kan se heroppe. Altså, folk bor i sådan nogle virkelig moderne huse. Sammenlignet med København. Og også deroppe. Altså, folk bor meget godt her i Silkeborg. Jeg kunne personligt godt finde på at bo her. Men det er bare, altså, det føles ikke ligesom København. Altså, også ligesom nattelivet. Nej, ikke det der nattelivet. Ikke det der nattelivet. Nej, men det er også det gode ved det, at der er en lækker kinesisk restaurant, som, altså, du kan godt, efter en grum bytur, kan du godt tage derind og slappe af og være lidt for dig selv. Der er stille og roligt, god mad, god stemning. Præcis. Det er en lækker by, Silkeborg. Vi har fået et godt førstehåndsindtryk, så vi glæder os til kampen senere, ikke? Det gør vi i hvert fald. På destinationen Jyskpar, så har vi altså fucking ramt Silkeborg. Og det har været en lang tur. Det tog omkring 10 timer for at komme over. Men vi glæder os til at se kampen. Jeg glæder mig, fordi sidste gang jeg så kamp, det var nok i Right to Dream Park. Sidste gang jeg så kamp, det var nok i Right to Dream Park. FC Nordsjælland mod et eller andet hold. Det var omkring i 2019, sidst jeg var ude at se noget. Men så det er min første kamp efter 4 år. Men lad os bare gå ind og se så. Der har de også en maskot her i Silkeborg. Jeg troede kun, det var FC og FC Nordsjælland. Men altså, virkelig dejligt. Så ved skov og vand møder du så byen, du ej glemme kan. Wow, en stemning på stadion. Fornøjelse. Silkeborg leverer endnu en gang. Først leverer de kinesisk buffet, efter leverer de vanvittig stemning på Jysk Park. Okay, der kommer fodboldspillerne ud. Wow, hvor var det fedt at se en kamp. SIF eller Sønderjylland. Hvad var det overhovedet, det hed? Silkeborg. Jeg kan ikke huske det. Okay, så Silkeborg mod FCK, det var spændende. Det bliver i hvert fald ikke sidste gang, at vi tager til Jylland for at se fodboldkamp her, sammen med fodboldhytten. Jeg tænker, faktisk sidste gang, der så vi altså kamp, faktisk i GF, da jeg gik i 1. G. Der så vi altså Esbjerg. Nu kan jeg ikke lige huske det. Nu er de altså ikke i Superligaen mere, men altså, det var også en hyggelig kamp. Og ja, nu er det altså tid til, at vi tager hjem. Eller, der er stadig en 1,5 time til, at vores bus den kører. Og klokken er kun 22. Vi bliver hjemme. Vi er nok hjemme omkring klokken 6 om morgenen. Hvordan er det? Altså, det føles som fucking lort. Eller, undskyld jeg bander igen, men det føles altså lort. Jeg gider ikke det her. Jeg skal bare hjem, men det bliver vi før. Vi er først hjemme klokken 6 om morgenen, og på en mandag. Det bliver ikke sjovt. Sådan er mandag altid. Nå, lad os køre videre. Vi er så på vej hjem i toget, og det er også der, hvor vi simpelthen vurderer, hvordan Silkeborg er som by. Altså, hvordan det har været at være i Silkeborg i 24 timer. Og i samme drengene her, jeg ved ikke, altså, gerne den er, altså, det er stille. Okay. Vi er hjemme klokken 6 om morgenen. Mega, mega hårdt at vente så lang tid i Silkeborg. Ja, virkelig. Jeg var ikke bedre endnu, det er fucking klamt. Men ja, status. Jeg er kommet hjem. Jeg er stadig røvtræt. Jeg kom hjem i går klokken 6 om morgenen. Altså, det var ikke lige det sjoveste at prøve. Også fordi, nok også fordi bilen brændte sammen. Det er ikke noget, jeg har oplevet før. Men altså, nu har jeg oplevet det. Men
Inden for de 24 timer, der nåede vi altså at få vores bil brændt sammen. Altså vores 24 timers tur til selve Silkeborg. Og det kunne også have været Viborg, men der brændte vores bil sammen jo. Der kunne vi så ikke se den anden fodboldkamp, som var Viborg mod... Nu kan jeg ikke lige huske, hvad det var. Men jo, Viborg mod AGF, den kunne vi så ikke se. Den glædede jeg mig faktisk virkelig meget til. Men vi nåede da FCK mod Silkeborg, så det var altid noget. Der var ikke så meget bytur med Silkeborg. Altså, der var helt... Jeg vil personligt sige, at der var helt tomt. Der var den kinesiske restaurant, som jeg spiste hos. Og gågaden, altså, de var også bare lukket. Det var nok en af de mest sløjeste ture, vi har været på indtil videre. Det må man nok sige. Men hvis jeg så nok skulle rate turen, men det var også på grund af tidspunktet. Det tidspunkt, vi tog afsted. Det var også lidt stramt tidspunkt. Drengene kom også for sent. Det var jo derfor. Det var... Okay, jeg tænker, vi rater 4. Nej, lad os sige 5 ud af 10. Fordi nogle af fejlene er vores egen fejl. Men altså, jeg er glad for, at I stadig ser med i den her video, hvis I ser så langt. Det kan godt være, at jeg snakker som en robot, som nogen af skrev i kommentaren, men jeg prøver virkelig at øve mig. Altså, jeg prøver at snakke så naturligt som muligt. Men det kommer på et eller andet tidspunkt. Men tusind tak for, at I så med, og jeg glæder mig til, at I ser med på den næste video. Og den næste video bliver altså, at jeg tager til Kina. Vi ses.